Jeg vil gerne vise, hvordan jeg samler masker op i mine fungusmodeller, som jo er strikket i perlestrik, der er dobbelt i højden. Og jeg starter med, det her det er en fungus slipover, og jeg skal til at samle masker op til det højre, eller her, på, til, her til det højre ærme. Og i opskriften står der, at jeg skal starte med at samle en maske op hernede i bunden af ærmegabet. Og det gør jeg lige. Godt. Det der så er sagen, det er, at det er rigtig vigtigt, at man ikke slår masker op i den her lænkekant. Fordi så er der ikke nok, så kan man ikke fange nok masker. Fordi at der er jo kun sådan en lænke her per hver anden pind, der er strikket på på stykket her, og jeg skal strikke en maske op for hver pind, der er strikket tre gange, så springer en over, og så tre gange igen. Og hvis jeg, så det kan simpelthen ikke lade sig gøre, at, hvis jeg gør det i den her. Og så kan det også måske blive hullet. Men i hvert fald har jeg samlet en maske op her nu i bunden, og nu skal jeg så ligesom samle masker op i kanten inden bag ved lænkekanten. Og den første maske, den fanger jeg her. Og så er det simpelthen sådan, at man skal ikke samle op i hver anden her, men i første omgang her i tre på hinanden følgende maskehuller. Og I kan se, at jeg har ned i det første her, og det næste, det ligger der. Og det næste maskehul, det er lige ved siden af. Der. Så springer jeg det næste maskehul over. Det er det der. Og tager ned i det næste. Så kommer det næste maskehul der. Og her hos mig er de rimelig synlige. Og det er fordi, jeg har faktisk gjort det en gang. Jeg har travlet min kant op her for at kunne lave den her video og vise jer det. Så derfor så er de af hver anden her egentlig rimelig tydelig hos mig. Når man ligesom gør det første gang, så er den her hver anden maskehul ikke særlig tydelig, men I kan se, at den er der. Og der er jo simpelthen et maskehul per hver pind, man har strikket på sit bærestykke. Men jeg har samlet tre op, så sprang jeg en over, og nu har jeg samlet to op, så skal jeg samle en op i det ved siden af. Så nu har jeg tre her, så springer jeg det næste over. Og så laver jeg tre på hinanden følgende masker igen. Med noget til at skulle springe over. Jeg springer den der over. Kan I se, her er den faktisk ikke så synlig, men så den der jeg springer over, og så tager jeg ind i den her. Og den ved siden. Tre på hinanden følgende her. Nu er jeg nødt til at skulle springe den der over. Og så skulle det gerne passe med det antal. Når heroppe, så skulle jeg gerne have samlet det antal masker op, som der står for min størrelse i opskriften. Og når jeg så når herop, så har jeg tre masker siddende her. Det er mine skuldermasker. Og dem strikker jeg simpelthen. Eller dem tager jeg lige i første omgang bare på. Eller det gør ikke, jeg strikker dem faktisk på. Ja, undskyld. Så det vil sige, det kan jeg faktisk gøre, mens de sidder på. Men jeg skal selvfølgelig ikke gøre det nu, men nu viser jeg det bare lige, inden jeg nåede det op. Så strikker jeg simpelthen bare maskerne over på pinden her. Og så samler jeg videre op på den anden side. Ja. Så det er systemet.